Den er gået i gang, kan jeg se. Velkommen. Skål og velkommen. Ja, skål derude til dem, der kan se os, og skål til dem derude, som ikke kan se os. Ja. Og velkommen. Som de siger i Nak og Æd en... Okay. Men nu er det jo ikke Nak og Æd, det her. Nej, det er det ikke. Men vi kunne nok lave vores version af det, med vores mærkelige filosofiske hjerner. Nå, skidt nu pyt med det. Vi skal finde ud af, hvad vi egentlig skal tale om i dag. Fordi der er mange måder at gribe bolden på fra sidste gang. Hvor vi jo talte om blandt andet det her med at være en eller anden form for rollemodel, eller i hvert fald være sådan et menneske, man har lyst til at komme til, spejle sig i. Hvordan man kan være en forælder, som ens barn har tillid til og omvendt, og vi taler om rigtig mange forskellige ting. Det var i hvert fald noget af det, vi talte om. Og det, som vi så har vendt lidt, det er det her med, at det jo i bund og grund i RBL-filosofien handler rigtig meget om at være autentisk. Og det har vi jo lige præcis nogle værktøjer til, hvordan at man kan være. Det at være autentisk er jo en filosofi i sig selv, kan man sige. Men der hvor at RBL kan byde ind, det er med de her kommunikationsværktøjer, tænkeværktøjer, handlingsværktøjer, som vi jo bruger. Også kaldte metoder, små metoder. Men der har vi jo tilbage til rummet. Vi har det nuværende øjeblik, som i bund og grund jo er en tænkemetode. Så har vi den umiddelbare reaktionstilkendegivelse, som er både handling og tænkning. Tilbage til rummet, det er jo også handling. Og eftertænkning. Ja. Eftertænkning, ja. Og så har vi den nødvendige egoisme. Ja, som jo egentlig som udgangspunkt er et reparationsværktøj til, når vi som mennesker er gået i stykker, så er den nødvendige egoisme egentlig en måde at finde ud af, på hvilken måde, at du som menneske kan vende tilbage til det liv, du godt kunne tænke dig. Ikke nødvendigvis det, du har haft, men det, du godt kunne tænke dig. Men jeg skal lige afbryde dig et øjeblik, fordi der er måske nogen, der sidder og tænker, hvorfor siger I den nødvendige egoisme? Sådan udtaler man det ikke. Men det forklarer vi, fordi det er helt med vilje. Det er meget med vilje endda. Ja. Fordi det kommer. Det jeg var ved at sige er, at der er et men i forhold til det her med, at det er et reparationsværktøj. Det behøver det ikke at være. Det kan være en måde, vi taler om tingene på, som gør, at vi inden vi går fra hinanden, inden vi går i stykker, inden verden den vælter, der hvor vi er, får brugt en del af de ting, der ligger lige præcis i det værktøj, til at finde ud af, på hvilken måde vi skal være mega autentiske, og vi skal kunne ture stå fast på, hvem vi er, med den autenticitet, som det så fint hedder jo. Og den nødvendige egoisme er jo i virkeligheden meget lidt egoistisk, når det kommer til stykket. Den er meget lidt egoistisk, og så alligevel. Ja. Det er en egoisme. Ja, det kan man godt sige. I en periode. Ja. Men den fritager også andre for at tage ansvaret for dig. Præcis. Og det er meget lidt egoistisk. Det er det nemlig. Ja. Men så I kan nok høre, at vi har jo sådan flere forskellige facetter af det her af at være autentisk, og hvordan man kan være autentisk. Men jeg synes, altså nu er vi begyndt at tale om den nødvendige egoisme, og i virkeligheden så er det jo egentlig også en rigtig god start på RBL'en. Nu er det vores 3. afsnit det her, og for at blive klog på RBL-filosofien, så tror jeg, det er sindssygt vigtigt faktisk at forstå det her med at tage ejerskab over eget liv. At når vi hjælper nogen, eller gerne vil hjælpes, så er hjælp noget, vi tager, det er ikke noget, vi får. Det er vigtigt at forstå, hvilket ansvar det vil sige at være i et liv.
Altså, hvor meget ansvar vi i virkeligheden har for vores eget liv, og hvor meget ansvar vi faktisk tager for andres liv, når vi vælger at tage ansvar for vores eget. Altså på den rigtige måde. Der hvor vi faktisk er ansvarsbevidste over for andre, og i forhold til andres liv, det er, når vi virkelig i sandhed tager ansvar for vores eget. Netop af den her årsag, som jeg lige sagde før, det her med, at vi fritager faktisk andre for at tage ansvaret for vores liv. Ja. Og det smukke ved det er jo også, at jeg kan jo ikke vide i bund og grund, hvad du sådan virkelig dybest inden ønsker dig i dit liv. Og hvis jeg går og tror, at du ønsker noget, som jeg har antaget, at du ønsker, og det er det, jeg handler ud fra, og jeg behandler dig på den måde, efter de ønsker, som jeg tror, du gerne vil have opfyldt, så bliver det bare aldrig rigtig godt nok. Nej, der vil hele tiden være nogle detaljer, som vi ender med at blive uenige om på et eller andet plan. Og i bund og grund er det jo ofte det, der også er skyld i, at både par og børn og forældre og venner for den sags skyld faktisk bliver enormt meget uvenner og vælger at skilles. Ja. Lige en praktisk ting, ikke også? For jeg kan se, at din mikrofon sidder lidt. Jeg er bange for, at den skrætter, hvis den skraver for meget op ad dig. Kan du lige rejse den op? Undskyld støjen. Vi kan ikke ændre så meget på det lige nu. Vi prøver lige at træde vande her et øjeblik. Sådan der, så tror jeg, det går lidt bedre. Bare lige for en sikkerheds skyld. Ja, det er fint. Ja. Så, men det her med, at når vi kommer til at antage, hvad vi ønsker os her i livet, hver især, og vi træder ind på hinandens banehalvdel, og prøver at fikse noget derovre, så er det, vi bliver skilt. Ja. Fordi der er ikke noget, der rigtig bliver gjort godt nok. Ikke? Eksemplet kan jo gøres meget tydeligt, ikke også? Fordi jeg kan jo bare stille dig spørgsmålet, som også er titlen på vores bog. Kan du høre, hvad jeg tænker nu? Ja, det kan jeg godt. Nej. Nej, det så kan jeg ikke. ikke. Lidt af det, fordi det er jo lige præcis, det er fuldstændig umuligt, ikke? Jeg kan måske have en fornemmelse af det. Lige nøjagtigt. Altså, vi kan have en fornemmelse, specielt når vi kender hinanden rigtig godt. Så har vi jo en mulighed for at have en idé om, hvad det er, at den anden har i tanken lige nu, eller hvor man som menneske er på vej hen af i reaktion, eller hvad det nu måtte være. Og vi kender jo også nogle gange ofte hinandens yndlingsfarver. Men det ændrer ikke på, at den vigtige lille ting, det er, at hvis ikke at vi stiller spørgsmålet, bliver nysgerrige og fortsætter med det ind i det her koncept, der hedder at være autentiske, så mister vi altid detaljen. Fuldstændig. Det er kun 97, måske kun 93, måske 98, men aldrig 100%. Men 100% kan vi få, hvis vi får stillet de rigtige spørgsmål. Ja, og så kan man, og så er jeg på en måde sådan en lille smule uenig med dig, fordi ligegyldigt hvor mange spørgsmål vi stiller, så kan vi jo aldrig 100% kortlægge, hvad det er for et tankemønster, hvad det er for nogle tankenuancer, der ligger i det andet menneske. Fuldstændig enig. Det er jo kun mig, der helt præcis ved, hvad jeg tænker. I det umiddelbare øjeblik kommer vi meget, meget tæt på, så lad os sige det. Det gør vi. Ja. Vi kan komme meget tæt på, hvis vi stiller de rigtige spørgsmål. Ikke? Men det er det der med, at hvis jeg skal tage ansvar for dine ønsker, ud fra hvad jeg antager, at du tænker, så kommer det jo selvfølgelig til at gå galt. Det siger næsten sig selv. Ja. Men hvis nu jeg tager ansvar for det, jeg selv ønsker mig, så får sagt det højt og forhandlet på det og alt det her, så får jeg taget ansvar. Så er du fri til også at tage ansvar for dig, og så kan vi gå glade sammen hånd i hånd. Ikke? Og man kan jo sige, at hvis vi prøver lige at kigge på parforholdet, på kollegaskaberne, så er en af de ting, som laver de allerstørste ballader, det er, at vi har forventninger. Så jeg forventer, som vi ikke siger højt. Ja, som vi ikke siger højt, for det er de manglende udtalelser at sige, jeg har brug for, at det er dig, der smører madpakken i morgen tidlig. Og når den så ikke er sagt, men bare tænkt, fordi der har været en undertanke, der siger, at du ved godt, at jeg fik fandme ikke sove ret meget i nat, eller jeg sov ikke sidste nat, og jeg har brug for at sove i nat og alt det her. Så det går jeg ud fra, at nu tager du selvfølgelig teten til næste morgen tidlig. Og så viser det sig, at det var jeg overhovedet ikke klar over, eller hvem det nu var, der ikke var klar over det. Så skal jeg stå og smøre madpakkerne igen. Hvad fanden bilder han sig af? Så er vi i gang, ikke? Så har vi balladen. Ja, det er det. Så ja, det er rigtigt. Forventninger og antagelser,
Det er et eller andet sted noget, fanden har skabt. På den anden side set forventninger og antagelser er skide gode, fordi at de også kan sætte en idé om, hvad det er, vi gerne vil tale om. Ind i hovedet. Så når vi opdager, at vi har en eller anden antagelse, eller vi har en forventning, når vi opdager, at det er det, vi har, så har vi faktisk noget at tale om. Det har vi nemlig. Ja. Men jeg tror i virkeligheden også, altså forventningerne er jo i virkeligheden enormt værdifulde, ikke? Hvis vi sørger for at tage ansvar for vores egne forventninger, og bliver nysgerrige på hinandens forventninger. Ja, fordi det er der, hvor at når man har lært at tage ansvar for sin egen egoisme, ikke? Være i den, og lære den at kende, forstå konceptet, så er det, man også skal begynde at invitere andre til at gøre det samme ved at være nysgerrig. Yes. Det er der, hvor at man kan switche lidt mellem at være hjælper og hjælpmodtager. Ja. Fordi vi har alle sammen brug for hjælp. Også i partnerskaber, om det er kollegialt, om det er romantisk, om det er forældre, om det er... altså det kan også være bare forældre-barn. Vi er jo også forældre-barn-relation, ikke? Ja. Der er mig. Du er min far, jeg er din datter, ikke? Det. Ja, men det er jo noget værd noget, ikke? Det har det været i perioder i hvert fald. Ja, selvfølgelig er det det. Men det ville da være mærkeligt andet, ikke? Jo, men jeg synes jo også i virkeligheden, at vi er et ret godt resultat af det at bruge relationsbaseret ledelse, altså RBL'en. Jeg kunne godt tænke mig, at vi prøver eller jeg kunne godt tænke mig lige at fortælle noget om det her med den nødvendige egoismes oprindelse og forståelse. Ja, gør endelig det. Fordi når nu vi gjorde så meget ud af også at pointere, at vi siger det lidt anderledes, så vi ikke bare siger egoisme, men at vi siger egoisme og nødvendig og alt det her, så handler det i bund og grund om, at og jeg bruger udgangspunktet, at vi går i stykker. Det vil jeg bruge, fordi det er der, det har sin oprindelse, hvor vi kan samle os op og finde ud af, hvor vi så skal stå henne af. Men jeg plejer at få en vis form for enighed i, når jeg siger, at der er ikke ret mange, der er særlig begejstrede for egoister. Og egoisme er jo som udgangspunkt noget, hvor at man som menneske gør alting for egen vindings skyld og på andres bekostning. Og det, han har sagt, bare det, at man sidder og siger det, så bliver man jo helt dårlig over det, fordi den der form for egoisme, som jeg taler om, det er jo slet ikke det, vi har fat i. Vi har fat i noget andet, fordi at ordet ego og isme er noget med, at vi kan prøve sådan frit oversat, og jeg ved godt, at der er en masse, der kan latin og alt sådan noget. Men i min verden, der har jeg omsat det til, at egoet, det er jeg, og isme er noget med noget dyrkelse. Men hvis nu at vi siger, at vi går i stykker, så er det, der er brug for at vi kan rejse os op, er jo, at vi jo tager ansvaret for os selv, og derfor tager en nødvendig jeg-dyrkelse. At jeg simpelthen som menneske tager fat i, at jeg har noget, jeg er nødt til at fordybe mig i, og uddybe for mig selv, for at kunne tage ansvaret for, hvem er jeg, eller hvem skal jeg være. Og det er nok den sidste del af det der, hvem skal jeg egentlig være, som er et stridsmål, vi som mennesker meget bliver udsat for. Når vi kommer ind i forskellige rum, så tilpasser vi os, og vi prøver på at finde os tilpas. Og så længe vi tilpasser os, så er vi måske ikke særlig godt tilpas, når det kommer til stykket. Og det er en ting, som vi selvfølgelig skal have talt noget mere om. Men jeg lader den lige stå lidt der, og så går jeg ind og siger, hvis jeg nu skal være rigtig godt tilfreds med mig som person, som menneske, så er jeg jo nødt til at kigge på, hvordan er jeg egentlig bygget? Og det jeg skal finde ud af, det er jo, at hvis jeg skulle bygge et hus, så vil jeg for det første finde en god grund. Jeg vil finde et sted, hvor jeg synes, at grunden og omgivelserne til det og alt det her er rigtig placeret. Så vil jeg gøre det, at jeg, når jeg synes, jeg har fundet den rette omgivelse, så vil jeg jo kigge på den her grund, og så vil jeg finde ud af, om den er blød i bunden,
om jeg skal have piloteret den, inden jeg lægger et fundament. Fordi hvis ikke jeg får, det er et meget fint ord for det der med, at man får skudt sådan nogle stolper, beton noget ned i, sådan, så det kommer ned til fast grund, så der ikke er noget, der står og gynger eller giver sig og sådan noget. Og så skal man bygge fundamentet oven på den her fastgørelse nede i undergrunden. Det er der, vi snakker om jordforbindelse. Det er der, vi snakker om, at vi virkelig får en stabilitet. Fordi når vi får lavet et fundament, som kan stå på en fast grund, i en omgivelse, som vi er rigtig godt og grundigt tilfredse med, så begynder det at ligne noget. Og det, jeg plejer at beskrive det som, det er, at vi skal jo for det første finde de omgivelser, vi skal finde grunden, pilotere den, og når vi så tager fundeblokkene, så er hver eneste af de her fundeblokke, det er dem, vi bygger huset på, de her betonting, nogle gange ligner det sådan et H med 2 ting i, det har der sikkert mange, der har set, så indeholder de egenskaber. Og for nogen vil der være nogle egenskaber, som du måske som lytter eller seer egentlig synes, at ej, det var da noget mærkeligt noget. Men for andre er det helt naturligt. Jeg synes for eksempel, at ærlighed og ordentlighed er 2 fantastiske gode fundablokke. Jeg synes, at men ordentlighed kan jo se forskellig ud. Det kan se forskelligt ud, men min type af ordentlighed, der er selvfølgelig versioneringer af hver eneste, fordi alle vi mennesker er forskellige, og vi ser jo også perspektiverne forskelligt. Så min ordentlighed er ikke nødvendigvis den samme som din ordentlighed, som du siger, og det er vi fuldstændig enige om. Så er der noget, der hedder troskab. Utroskab er mig inderligt imod. Det er også en fundablok, og så videre. Ikke at, altså, men det er mig. Jeg vil ikke være utro. Det er ikke fordi andre nødvendigvis er forkert. Det skal jeg slet ikke blande mig i. Nej, præcis. Det er mit koncept, det er mit fundament, det er det, jeg gerne vil være fortaler for i mit liv, for min skyld. Sådan så, at når jeg tilkendegiver mig ude i den hvide verden, så er det med udgangspunkt i alle de her fundablokke, som er og bliver mig. Når man er gået i stykker, så er noget af det, der er vigtigt, det er jo at få taget stilling til, og blandt andet bruge sådan nogen som Denise og mig til, at tage en snak om, hvad er det egentlig for noget, et værdisæt, du som menneske har. Og efterhånden, som vi får talt om det her værdisæt, som du har, så vil du kunne sætte navn på dine fundablokke, og hvis det kommer i strid med det, du foretager dig, når du går ud i verden, så ved du, at du er på dine egne afveje, og har derfor muligheden for at lave om på det og korrigere dig selv. Hvis du stoler på det, og stoler på, at dit fundament er urokkeligt fast og virkelig er godt for dig, så vil du altid, når du bevæger dig ud i verden, kunne vedblive at være den samme hver eneste dag, og det er uanset om det er i det professionelle virke, i dit privatliv, eller om det er i et spontant møde. Så er du stadigvæk den samme person, fordi fundablokkene, de står lige præcis der, hvor du har sat dem. Så hvis vi kan opbygge det, så kan vi rejse os som mennesker og blive troværdige, og vi kan ikke mindst blive troværdige over for os selv, som er det allervigtigste i hele verden. Fordi så er der selvfølgelig nogen, der synes, nå ja, altså sådan en som dig, det er fint, hej. Så kan vi med ro i sjælen, der kan vi sige, det er fint, jamen så find der nogle andre at være sammen med. Du behøver ikke være sammen med mig, der er frit valg på alle hylder. Ja, altså det er jo lidt ligesom, at nogle mennesker elsker at bo i en lejlighed, ikke? Midt inde i byen. Altså det er virkelig sådan, det er livskvalitet for dem. Det er konge, ja. Og så er der andre, som aldrig nogensinde kunne finde på at bare tænke på at skulle flytte ind i byen i en lejlighed, men som har brug for 300 kvadratmeter hus ude på en mark. Der er ikke noget af det, der er rigtigt eller forkert. Det er bare. Og det er okay. Altså det er det der med at være troværdig over for sit fundament, altså sine egenskaber og sine værdier og alt det her, ikke? Så kan vi også tale om det her med, at der er jo nogle værdier og egenskaber, som er mere bevidste tilvalg end andre, ikke? Så der er jo nogle af de værdier og egenskaber, vi har, som vi på en eller anden måde nærmest er født med, ikke? Eller er opdraget ind i. Prøv at vise nogle eksempler, fortæl nogle eksempler på de ting der. Ja, men for eksempel, hvis vi kan sammenligne med det at bo i Danmark, og så det at bo i Spanien for eksempel. Der er ret stor forskel på, hvordan
et anstændigt liv for eksempel ser ud. Der er forskellige værdier for, hvad det egentlig vil sige. Vi kan også sammenligne forskellige religioner. Der er også kæmpe store forskelle. Og ofte så har vi det jo med så at sige, så det som ikke er det, vi tror på, det er så forkert. Men sådan har de andre det jo også, og det skal man jo bare huske. Og det er noget af det, som vi ofte er født ind i, eller født med, eller du kan vende og dreje den sætning, som du har lyst til, alt efter hvad du tror på, fordi det er jo også det. Ikke? Og så er der nogle af de her fundablokke, som du kalder dem, som er tilvalgte. Som vi mere eller mindre måske endda har besluttet os for, da vi var børn, eller da vi bliver lidt ældre. Der, hvor vi virkelig selv tager nogle beslutninger om, at denne her del af mit fundament, den skal stå lige der, fordi den skal være en central del af mit liv. Jeg kan selv huske, at jeg engang tog en beslutning, da jeg var barn. Jeg elskede at blive mødt af de her kvinder, som altid bare var, altså jeg kan huske sådan den måde, de sådan talte på, og sagde, hej skat, hvor er det dejligt at se dig, og krammede, og altså den der sådan helt sådan åbne, kærlige tilgang til børn, som generelt, det var ikke kun mig, de gjorde det til, det var alle børn. Alle, hvor er det dejligt, du er her, og jeg kan huske, at da jeg var barn, så tænkte jeg, det her, det er da den dejligste måde, at blive mødt på som barn. Og jeg kan huske, at jeg tog en beslutning om, at sådan ville jeg være, når jeg blev voksen. Altså, i hvert fald så ville det være en del af den måde, jeg mødte andre mennesker på. Og især børn. Og det er det blevet. Det er jo et bevidst valg, ikke? Og det var da jeg var barn. Men så er der også alle dem, som vi kan vælge at enten skifte ud, fordi de er gået i stykker. Ikke? Eller vi kan vælge at bygge ud. Det er vi jo også altid velkommen til. Og skabe andre fundamenter, hvor at det passer bedre til der, hvor vi er i livet i dag. Fordi vi jo bliver klogere forhåbentlig med tiden. Eller dummere. Det kan man jo vende og dreje også. Ikke? Det er jo relativt. Ja, det er nemlig relativt. Men det synes jeg også er interessant. Det her med, at der er noget, som vi er enormt bevidste om, er en del af vores fundament. Og så er der en del af det, som vi ikke er helt bevidste om, er en del af vores fundament. Og det er der, hvor det begynder at blive rigtig spændende. Fordi det er jo noget af det, som vi jo i hvert fald går rigtig meget på jagt efter. Ikke? Fordi det er fint at have nogle klienter, som kommer og siger, jeg har det her, jeg gerne vil arbejde med, og jeg tror, det er det her, der er galt. Okay, så kan vi gå på jagt i det. Men undervejs så opdager vi jo rigtig, rigtig ofte, at der ligger nogle andre klodser i det fundament, som de ikke har opdaget. Og når man opdager, at der ligger noget, som måske endda stammer fra, altså det er sådan en helt familieting, ikke? Så begynder det at blive rigtig spændende. Ja, så er man mønsterbryder, ja. Hvis man begynder at skifte ud af de der ting. Ikke? Ja. Og man kan jo sige, at alting foregår jo i mønstre, uanset om vi ved det eller ej. Alting. Og der kan slet ikke diskuteres. Og det er jo fantastisk. Fantastisk, og det er jo det, der skaber livet. Ja. Mm-hmm. Jeg kommer lige til at tænke på det her med også, at når vi snakker om fundablokkene, måden vi møder hinanden på, og du snakker om det her med den der, hej skat, og nej, hvor dejligt at se dig, og så videre. Jeg synes jo, at en del af os kommer til, i hvert fald en del mænd kommer til at bryde deres eget forsøg på magi, når de skal kæreste og så videre. Det her med, at når man skal mødes, og man skal prøve at charme sig lidt ind og alt det her, så er der jo ingen grænser for i de første lange stykke tid, med at de kommer med blomster, de holder døren, de betaler regningen på restauranten, eller de, hvad det nu måtte være. Ikke? Alle de her meget fine ting og alt det her. Og så bliver de kærester, og de har fået scoret den her fantastiske kvinde eller mand, som de er blevet helt vildt forelsket i, og synes, at det er et eventyr, der er godt i gang. Mange af dem er bare kommet til at skyde sig selv væsentligt i foden. Af den simple årsag, at når der så er gået 6 måneder, 8 måneder, 10 måneder, 3 år, 4 år, 5 år, 10 år,
Så viser det sig, at det faktisk kun var de første 3, 4, 5 måneder, hvor der var noget, der hed blomster, hvor der var noget, der hed at holde døren, eller så videre, alle de her ting. Fordi det var faktisk ikke en del af det funda, altså den fundablok, eller en del af fundablokkene. I virkeligheden, det var kun et trick. Det var bare facaden. Det var bare en overflade og noget, fordi at sådan gør man, hvis man skal score. Og det synes jeg faktisk meget er en udfordring, at vi udgiver os for at være noget, vi ikke er. Og jeg synes, at i det øjeblik, at man kommer med blomsterne første gang, hvis det er noget, man egentlig ikke havde tænkt sig at gøre, så synes jeg, at det er vigtigt at forstå, at den bedste måde, man kan gøre det på, hvor det i virkeligheden bliver mega charmerende på den rigtig fede måde, det er at sige, her, der har du bare den mest fantastiske blomster, og ved du hvad, det er fordi, at jeg synes, at du er helt fantastisk, og jeg er helt vild med at være sammen med dig, og jeg synes, at det er helt eventyrligt det her. Men det ændrer ikke på, at det er så ikke sådan, det kommer til at foregå fremover, fordi det er kun en gang imellem, at jeg måske kan finde på det. Og det kan også være, at jeg skal mindes om. Det er bare fordi, jeg smaskforelsker dig lige for øjeblikket. Den ærlighed, der ligger i, at vi kan sige de ting, det gør en stor, stor forskel. Så kan vi grine lidt af det, og så bliver det en del af det. Og så kan man som kæreste komme og sige, hvad er det ikke snart på tide, at jeg får en buket blomster? Jeg trænger altså til noget kærlighed og noget omsorg. Ikke også? Gud, jo, det må du sgu. Den er jeg med på. Ja. Og så går der måske en uge eller 14 dage, og så lige pludselig dukker der en stor fed buket blomster op. Men så er det en del af det fællesskab, man faktisk har etableret, og det er autentisk. Det er mega autentisk. Ja. Og det er vigtigt for fortsættelsen af et partnerskab, det er, at vi har den der ægthed. Og det er der, vores fundablokke, de skal stå rigtigt helst, synes jeg. Ja. Og det er jo også, altså det er jo faktisk noget af det, som jeg har arbejdet vanvittigt meget med ude i sygeplejen. Nu snakker vi arbejder meget med familieterapi, der er mig, ikke? Men jeg har jo også og det kollegiale. Men jeg har jo virkelig også et seriøst ben i sygeplejen, altså har dyrket det rigtig meget ude som gulvsygeplejerske. Og noget af det aller vigtigste i det her med at være i et miljø, som er så fuldstændig sindssygt, som sygeplejefaget jo er blevet, og har været i en del år efterhånden. Det er det her med at være autentisk. Fordi ellers så er det, at vi bliver så skidehamrende syge af det. Og det kan vi selvfølgelig godt blive alligevel. Men det, som jeg har oplevet igennem årene, hvor at jeg har dyrket RBL'en ude i sygeplejen, og tilpasset den jo, til at den passer ind i de der korte kontakter, der er, altså de her forbigående relationer osv., det er, at gennemsigtigheden, som jo på mange måder også er autenticitet, det er noget af det allervigtigste at møde både hinanden sådan kollegialt med, men også vores patienter. Jeg elsker den her historie, fordi den er så tydeligt et eksempel på, hvor meget vores autenticitet og gennemsigtighed faktisk kan skabe af samhørighed, forståelse, tilfredshed. Jeg har arbejdet som børnesygeplejerske en del år, og forældre er jo nogle af de pårørende, som er, altså uden at lægge en finger imellem, så er det nogle af de allersværeste pårørende at have med at gøre, fordi når deres børn, altså når et barn er sygt, så bliver man som forældre fuldstændig vanvittigt bange og bekymret. Det er jo sådan helt naturligt, følger med. Der sker så altså også det, at når man møder ind på en børneafdeling med masser af ventetid, og man er bekymret for sit barn, og ikke ved, hvad der foregår ude på de andre stuer, og ikke ved, hvad der foregår inde i afdelingen, og ikke ved, hvad alle sygeplejerskerne og lægerne render rundt og laver. Men man ser kun sit barn. Så kan man godt komme til at blive rigtig, rigtig vred, hvis ikke man bliver modtaget med det samme. Og i det her tilfælde, i den her historie, der var det sådan, at vi var for det første for få på job. Vi manglede i hvert fald en sygeplejerske. Og så var der 2 læger til altså en helt pædiatrisk afdeling, som dækker både neonatal, almindelig børne-unge afsnit og børne-unge modtagelsen, og fødeafsnittet også, i forhold til altså lægerne. Og lige den her vagt, der var det sådan,
at vi fik også det, der hedder et rødt kald. Det vil sige et barn, som man er nødt til at løbe til, fordi det er i livsfare. Og der går rigtig mange ressourcer, både lægeligt og sygeplejefagligt, og også alle mulige andre faktisk, der løber til de her ting. Samtidig med det, så havde vi jo selvfølgelig også en helt fyldt børneafdeling, det er klart. Og der var kommet et barn ind sammen med sin far, og der var faktisk gået 2 timer, hvor at det her barn ikke var blevet modtaget. Vi havde kastet et blik på barnet og vurderet, at det her, det kan vi godt lade være, indtil vi har reddet det andet barn, som var i livsfare. Fordi det er sådan, man bliver nødt til at prioritere i en krigszone, så kan jeg faktisk godt lide at se det, fordi sådan er det nogle steder i sygeplejefaget desværre. Så vi havde kastet et blik, og jeg havde også sagt til faren derinde, hvis nu at der er noget, så kalder du i den røde snor. Jeg havde vist ham snoren, så han kunne hive i den, hvis der skete noget. Men han sad og ventede 2 timer før, der var nogen, der sådan rigtig kiggede på hans barn. Så da vi kom ind til ham, efter vi havde været over og få stabiliseret det her barn til det røde kald, bliver han altså ekstremt vred, for han ved jo ikke, hvad der havde foregået. Han aner ikke, hvor vi har været henne. Han har bare siddet og ventet i 2 timer på, at der var nogen, der modtog hans barn. Og han var i øvrigt rigtig bekymret, fordi han var bange for, at der var noget alvorligt galt med hans barn. Og så han starter faktisk med at skælde mig ud. Og det er ikke noget, jeg ikke er vant til. Og sådan er det også for mine kollegaer. Jeg ved så til gengæld, at ofte så er det sådan, at fordi sådan er det at være menneske, at vi kan godt komme til at gå i forsvar på en sådan en, ja, men sådan er det jo, og nu er jeg her, og jeg vil faktisk ikke finde mig i at blive talt sådan til. Det er der rigtig mange, der kommer til at gøre, fordi at vi jo også bliver tudet ørerne fulde med, at vi skal også sætte grænser, og det er okay at sige fra over for patienter og kolleger og alt muligt andet. Men i virkeligheden, så havde den her far bare enormt meget brug for at blive mødt i den frustration, der lå i det. Så min tilgang, det var som det altid er, når jeg bliver skældt ud. Det var simpelthen bare at sige, ved du hvad, jeg kan virkelig godt forstå, at du skælder mig ud. Jeg kan virkelig godt forstå, at du bliver frustreret over det her. Fordi det er faktisk ikke i orden. Og hvad? Så lige der stopper konflikten i virkeligheden. Fordi jeg møder ham præcis der, hvor han er. Og jeg er faktisk totalt enig med ham. Hvis nu jeg kunne lave om på det her, så havde jeg da sagt, at vi skal være 3 sygeplejersker minimum mere på job. Hver eneste dag. Fordi det vil være ansvarligt. Men det er her, hvor det bliver interessant. Fordi det er jo ikke mit ansvar. Det er ikke mig, der beslutter, hvor mange sygeplejersker vi er på job. Men det jeg gør, det er, at jeg møder ham i modstand. Jeg siger, jeg kan godt forstå den frustration. Og jeg er faktisk fuldstændig enig i, at det jo faktisk ikke er okay. Men nu skal jeg fortælle dig noget vigtigt. Og det er, at her på afdelingen, der har vi så travlt lige pt, at vi vælger at gå til dem, som er i livsfare. Det er dem, vi prioriterer. Det bliver vi nødt til. Og jeg ved, at der er blevet kastet et blik på dit barn. Jeg ved også, at du har fået at vide, at du kan trække snoren, hvis der skulle ske noget. Og det har du ikke gjort, og det er jo godt nyt i virkeligheden. Så længe, at vi faktisk ikke dukker op, så er det i virkeligheden fordi, at dit barn indtil videre er okay. Hvis nu, at dit barn var et af de børn, der var ved at dø, så var det herinde, vi stod. Så var det ikke et andet sted. Og da jeg forklarer ham det her med, at vi selvfølgelig prioriterer dem, som er alvorligt syge, så kom der en helt anden ro på, for det kunne han sgu godt forstå. Det gav da mening. Jeg forklarede ham også, hvorfor det var, at han var nødt til også, fordi der var gået de 2 timer. De 2 timer, det var ingenting, for han kom faktisk til at vente 7 timer på at se en læge. Men det, der var kunsten her, det var, at jeg forberedte ham faktisk på det. Jeg fortalte ham, at vi har de her 2 læger, der skal dække hele det her område. Og de gør det alt sammen så hurtigt, de overhovedet kan. Men de prioriterer også, og det skal de gøre. Så du kommer til at vente endnu længere tid nu.
fordi der er også en læge, der skal undersøge dit barn. Og jeg håber selvfølgelig, I bliver, fordi jeg kunne godt tænke mig, at dit barn bliver undersøgt ordentligt. Men det er jo ikke noget, jeg kan bestemme. Okay. Og så var det ligesom om, ja, det var fint. Fordi nu vidste han, at hvis nu at hans barn var ved at dø, så skulle vi nok komme. Men indtil da, så prioriterede vi dem, der havde det endnu dårligere. Og de kom til at vente i 7 timer. Og det, der skete, da de gik, fordi de blev udskrevet ret hurtigt, det var okay. Det var, at han kiggede ind på kontoret, eller mødte mig på gangen, eller et eller andet. Jeg kan ikke huske, hvordan det lige var. Og så siger han, 1000 tak for god behandling. Og så gik de. Det var på trods af en kæmpe konflikt. Altså, det kunne det være blevet i hvert fald. Men en meget vred far. Han var meget, meget, meget vred, og han skældte rigtig meget ud. Og jeg synes, det er sådan en fin historie, fordi den giver sådan et indtryk af, hvor meget vi i virkeligheden kan gøre ved bare at gå med modstanden, ved bare at være autentiske. Jeg brød ikke nogen tavshedspligt. Jeg fortalte ikke, hvem det var, der var ved at dø. Jeg fortalte ikke engang noget om det barn, hvad det var ved at dø af. Det var fuldstændig irrelevant. Og jeg forsvarede i virkeligheden også mine kollegaer på en rigtig fin måde. Der var ikke nogen, der blev udstillet. Der var ikke nogen, der blev udhængt. Fordi det her, det er faktum. Det er sådan her, det er. Ja. Fantastisk. Ja. Jeg har jo brugt det meget. Det er jo 1 ud af 1000 historier. Ja, selvfølgelig. Ja. Men man kan sige, at det at gå med i modstanden, det er jo en, kan man sige, en gammel terapeutisk vej at gå. Og den er bare svær at følge, fordi at, som du nævnte til at starte med i historien, det er, at man har det med, når der kommer et angreb, det er at gå i forsvar. Og der er det, at vi nogle gange kommer lidt til kort, fordi vi bliver overrasket. Ja. Ja. Og kommer til at tage det personligt. Ja. Og det er det der med, hvor ligger ansvaret henne? Ja. Og man kan opbygge en skarphed i, hvor ansvaret ligger henne. Ja. Men det er jo det der igen med at være bevidst om sin egen position i det liv, du lever. Hvor vi så kommer lidt tilbage til funderblokkene igen. Ja. Sige, hvad er det for et værdisæt, vi går ud i livet med? Hvor at når vi møder de her vrede mennesker, eller vi møder frustrerede mennesker, det behøver ikke engang at være vrede, eller triste mennesker, eller ulykkelige mennesker, så i stedet for at prøve at stoppe dem, og sige, det skal nok gå over, det holder op nu, og så videre, eller trøste på den måde, så sige, hold det op, fortæl noget mere. Ja, præcis. Fordi hvis vi kan gå med det, så kan vi følge sig et stykke af vejen. Og det er der, hvor at det med at være hjælper jo har et særligt perspektiv i vores version af det. Ja. Det er, at jeg som hjælper skal have hjælp til at blive hjælper. Ja. Så når jeg møder en, der er meget vred, eller en, der er meget frustreret, en, der er ked af det, sorgfuld, stresset, så går jeg jo med historien for at få en information, eller få alle de informationer, der hører til, for netop så på et tidspunkt at kunne tage vedkommende i hånden og sige, prøv at lade os gå en lille tur en anden vej, så vi kan forandre på noget. Men jeg kan jo ikke gøre det, før jeg faktisk ved, hvad det handler om. Nej. Så derfor skal jeg have hjælp til at være hjælper. Og det er det hele hjælpen, den går ud på. Hvis du slår op i leksika af den ene eller den anden art og undersøger, hvad hjælp er, så står det jo faktisk beskrevet på rigtig mange dumme måder. Altså helt seriøst. Ja. De har jo misforstået begrebet hjælp i de fleste af beskrivelserne, der kommer selv i leksika. Fordi hjælp er i dagens Danmark og i beskrivelserne af, hvad hjælp er, når man taler om det i pædagogiske, i faglige osv., det er, at vi gør ting for folk. At vi gør tingene for dem. Og det er præcis det modsatte af hjælp. Det er bjørnetjenester. Og har intet med hjælp at gøre.
Hvis vi skal være hjælpere, så skal vi sørge for, at den fundablok, det menneske har, som har det problem, at den kommer til at blive repareret igen på den ene eller på den anden led, eller udskiften for den sags skyld. Så det bliver svært at løfte hele huset, mens man skifter blokken. Det er bare ærgerligt. Så må vi have de kraner, der skal til. Så måden, man taler om hjælp på i dag, det er godt nok noget af en forvirret størrelse i min verden. Og jeg kunne så godt tænke mig, at vi forstår, at hjælp er ikke noget, der handler om at gøre ting for folk. Jo, hvis de er livstruede, så skal vi gøre alting for folk. Men ellers så er hjælp altså noget, man tager. Det er selv hvis de er livstruede, så handler det jo om at få gang i systemet igen. Ja, der skal vi gøre det. Altså hænger vi IV-væske op, eller giver blod, eller et eller andet præcis. Eller opererer, så handler det jo om at få systemet til at køre igen. Nemlig. Selvstændigt. Ikke? Yes. Men vi kan ikke holde det i gang for dem. Nej, det kan vi ikke. Og det er derfor, at hjælpen skal være en hjælp til selvhjælp. Mm-hmm. Og det kan vi kun, hvis vi ved, hvad det er, vi taler om. Og som vi startede med at tale om, så synes jeg, at en af de grundlæggende ting var, at det, alt hvad der er af fundablokke, er jo individuelle. Når vi snakker om ordentlighed, så ordentlighed, det var det, du brugte som eksempel. Men ordentlighed er jo forskelligt fra menneske til menneske. Ja, for søren da. Det er også derfor, at når du udtrykker, hvad du synes er ordentligt, så er jeg nødt til at forholde mig til din måde at se ordentlighed på. Hvis jeg skal blive din hjælper i det. Jeg synes faktisk et godt eksempel på det der med ordentlighed. Jeg havde sådan en sjov samtale med en god veninde, som siger til mig, du er jo i hvert fald ikke en pleaser. Og nogen kunne jo have taget det lidt negativt. Ikke? Nå, hvad mener du egentlig med det? Synes du ikke, jeg gør noget for folk? Men det var ikke det, det handlede om. Fordi det handlede jo netop om, at for mig er ordentlighed netop ikke at blande sig. Vi må godt blande os nysgerrigt, men at gå ind og gøre ting for folk, eller bare makke ret, eller antage, og så gøre det, fordi så kan det være, at alting bliver godt igen, eller hvad vi nu kan forestille os af pleaser måder at være på og gøre på. Det synes jeg jo er enormt skadeligt. Min opfattelse er, at det er så uordentligt, som det overhovedet kan blive. Ja, men for andre mennesker er det jo enormt sådan, jamen, vi fikser tingene. Altså, vi tager... Jeg har det faktisk nogle gange sådan, der er nogen, der godt må komme ind i mit køkken, ikke? Og gøre rent og sådan noget. Det er fint, det må de gerne. Dem, jeg har givet lov til det. Men helt ærligt, ikke også? Når jeg har serveret noget i mit hjem, så vil jeg faktisk helst ikke have, at der er nogen, der går ud med tallerkenerne og kopperne, for jeg vil helst ikke have, at de er i mit køkken, for jeg synes, det er herreklamt. Sådan har jeg det, fordi det er et gammelt køkken og et dårligt køkken og alt muligt andet. Jeg har ikke lyst til at have nogle gæster i mit køkken, hvis jeg skal være helt ærlig. Så faktisk er det en grænseoverskridende adfærd, når der er nogen, der siger, nej, skal jeg ikke lige hjælpe med at tage bakken ud? Og jeg siger, nej, det behøver du ikke. Så gør de det så alligevel, fordi det er sådan, man er ordentlig. Og det ved jeg jo godt, så jeg bliver ikke vred. Men det er ordentligt for dem. For mig er det faktisk det modsatte. Og det er jo interessant, ikke? Fordi hvad er ordentlighed? Jo, du er nødt til i virkeligheden at sige, nej, det vil jeg ikke have. Ja, og det gør jeg også nogle gange. Men det er der forskellen er, det er måden, vi taler på også, fordi hvornår vi vil jo også stadig gerne have en god tone, og der er meget, der indgås jo rigtig, rigtig mange kompromiser i den almindelige dagligdag omkring det her. Ja, der hvor du siger det der med, at du er en pleaser, jeg synes, det er fedt at tage som ja, altså jeg ikke er en pleaser. Ja, du ikke er det, ja, men det, du bruger udtrykket, eller der bliver brugt udtrykket pleaser, ikke også? Altså, jeg møder jo mange klienter, som siger, jamen jeg elsker at hjælpe folk. Jeg vil så gerne hjælpe, og jeg står altid til rådighed og sådan noget. Men for hvis skyld. Og det er jo det, som du siger, godt for vis skyld, men jeg synes hele konceptet i at være hjælper er jo fantastisk, men det skal jo være et anvist hjælperskab, ellers så er vi jo på den, fordi så bliver det for vores egen vindings skyld med, at man skal kunne synes rigtig godt om mig, fordi jeg er hjælper. Ej puha, men den krasser jo den der, ikke? Ja, og den krasser særligt i en pleasers øre. Ja, det gør den nemlig. Fordi nej, jeg gør det da for deres skyld. Ja. Og det er det der med de der ubevidste fundablokke, ikke? Ja. Som man kan blive rigtig opmærksom på. Oh yes. Hvis man gerne vil forandring, hvis man gerne vil have det bedre, hvis man gerne vil skabe et anderledes liv, så er det jo noget af det, man bliver nødt til at kigge på, ikke? Jeg har i hvert fald siddet med mange af dem, som vi i det her program kalder pleaser, ikke også?
som jo har sagt, jamen jeg synes, at det er fantastisk at få lov til at være hjælper og sådan noget. Når jeg så stiller det her lille frække spørgsmål, det er der nogen af de gange, hvor du har tilbudt din hjælp, at du så i virkeligheden ikke har haft lyst, eller nogle af de gange, hvor du er blevet spurgt om hjælp, hvor du i virkeligheden har haft mest lyst til at sige nej. Og det, der fuldstændig sikkert, som ammen i kirken det er, at de alle sammen svarer ja på det spørgsmål. Det vil sige, at de har i virkeligheden overtrådt deres egen grænse for, hvad de egentlig ville være deltagere i, for at være godkendt, værdifuld, whatever. Hvor det bedste i hele verden vil være at sige, nej, ved du hvad, det har jeg faktisk brug for, at du finder en anden til i dag. Eller på torsdag, eller hvornår det nu var. Sådan så, at det ja, der kommer, at det bliver så rungende, så det klinger og synger og er rigtig dejligt. Og det nej, der kommer, det efterlader men okay, der var en kant og en grænse. Det er der fundamentet, det finder sig. Jeg kan meget godt lide, det er sådan, altså i forbindelse med det, du siger der, ikke? Jeg kan meget godt lide det her ord, kan. Fordi der er noget med vores opfattelse af, når vi siger, det kan jeg, eller det kan jeg ikke. Når vi bruger det udtryk sådan i al almindelighed, siger, det kan jeg desværre ikke den dag, så er det ofte, fordi der står et eller andet vigtigt i kalenderen. I min version, der er det sådan, at når jeg siger, det kan jeg desværre ikke den dag, så er det ikke nødvendigvis, fordi jeg ikke har tid i kalenderen. Så er det, fordi det kan jeg ikke, uden at overskride mine egne grænser eller behov. Det kan det i hvert fald være. Det kan også være det, fordi der er et eller andet i kalenderen. Ja. Men forstå mig ret. Det er enormt vigtigt. Jeg ved, især når jeg sidder med nogle af de mennesker, som arbejder med omsorg, at den her lille detalje faktisk er enormt vigtig. Fordi der sker noget, når vi fortæller folk, at det kan jeg desværre ikke. Havde jeg haft mulighed for det. Og så kan vi sige, sæt i parentes, hvis ikke jeg grænseoverskred alle mine egne behov og alt muligt andet. Hvis jeg havde haft mulighed for det, så ville jeg hjertens gerne have hjulpet. Men jeg kan desværre ikke den dag. Eller jeg kan desværre overhovedet aldrig nogensinde. Det er også en mulighed, ikke? Fordi nogle gange så er der også en ambivalens i det her, med at hjælpe andre. Fordi selvfølgelig vil vi gerne hjælpe, vi vil gerne være det gode menneske, der giver noget af os selv, som giver tid, og som er der for hinanden. Men det ændrer jo ikke på, at vi har nogle behov selv, vi er også nødt til at tage os af, og vi er de eneste, hver især, der kan tage os af vores eget behov, eller egne behov. Så når man forstår den her lille twist i, det kan jeg desværre ikke, jeg ville faktisk gerne. Jeg ville gerne, fordi det ville være fedt at være sådan en, der havde overskud til det. Jeg ville gerne, men jeg kan desværre ikke. Så føles det i virkeligheden også meget mere ægte. For der er også noget usandt i at sige, det vil jeg faktisk ikke. Og det kan også nogle gange lyde en lille smule hårdt at sige, jeg har brug for, at du finder en anden, for eksempel. Det er ikke hårdt, når det kommer fra dig, fordi det ved folk. Så det er sådan, du er, det er sådan, du taler. Det er helt okay. For mig ville det være hårdt at tage i munden, på en eller anden måde, fordi jeg er lidt af en anden skabning af natur. Men den her twist på, det kan jeg ikke, eller det kan jeg godt, den ved jeg også af erfaring, at især dem, som faktisk virkelig er vant til at give hele sit hjerte til andre mennesker. Det gør en kæmpe forskel. Giver det mening? Okay. Ja. Men jeg synes, du skal have den anden version også, som er den, som du sammenligner den med, nemlig min version af det, som også er, altså, den jeg i hvert fald har valgt at bruge i nogle tilfælde. Jeg vil sige, at jeg bruger lige så meget din. Yeah. Men nogle gange, så bliver vi jo presset af omgivelser og af tid og livet i det hele taget og så videre, hvor at et nej er nødt til at være, lad os sige, en lille smule mere bastant. Og der vælger jeg så at skabe en lidt anderledes version, som fører frem til, at et nej bliver mere, i min verden, ordentligt. Som er lidt den, som vi kom med fra din sygeplejerske historie, hvor vi snakker om, at der er en meget vred person, nemlig at gå med modstanden. Yeah.
Og det er ikke med modstand, men det er gå med det menneske. Og der synes jeg jo, at hvis jeg får en forespørgsel, om jeg vil være deltager i X, så vil det være, at når jeg jo godt ved, at jeg ville kunne det, som jeg bliver bedt om at være deltager i, så kan jeg jo gøre mig umage for at sige, hold da op, også tak fordi du egentlig spørger mig, og så videre, og jeg kan godt forstå, hvorfor du tænker på mig, og det er jo både naturligt og rigtigt, og så videre, så jeg forstår godt dit behov. Og når jeg så vender den tilbage, og så siger, men det ændrer ikke på, at jeg er optaget af andre ting i den her periode, og jeg er nødt til at se frem, så jeg vil rigtig gerne bede dig om at finde en anden til at løse den opgave. Fordi det er jeg ikke i stand til med de forpligtelser, jeg er i besiddelse af lige nu. Præcis. Så derfor bliver jeg nødt til at vælge fra, og du er velkommen til at spørge en anden gang, eller i fremtiden vil jeg ikke påtage mig den slags opgaver, jeg er faktisk ved at lægge det frem mig, fordi jeg skal til min familie, til at spille noget mere musik og så videre, eller hvad det måtte være. Ikke? Ja, fordi det er jo det næste, det der, hvad koster det egentlig for os at sige ja eller nej? Fordi det koster os jo familien, det koster os vores selvværd, det koster vores, vi bliver stresset og alt det her. Hvis jeg, altså, det kunsten at sige nej på en måde, man er tilpas med, er virkelig alfa og omega i et hvert liv. Ja. Der er bare meget, meget lidt fokus på, at vi uddanner hinanden til også at turde sige nej. Ja. Fordi at det er så grænseoverskridende at sige nej. Vi skal altid sige ja. Men min erfaring siger mig også, at dem, som så alligevel er blevet uddannet på en eller anden vis, altså uddannet, det kan også være, at de har gået i et forløb hos en psykolog, eller et eller andet, eller en anden terapeut, eller whatever. Dem, der alligevel er blevet uddannet inden for det her med at sige nej, fordi de skal passe på sig selv, i hvert fald dem, jeg sidder med, de har ofte sådan en, jamen det kan jeg jo ikke, fordi det går ud over andre, når jeg siger nej, eller det lyder så hårdt, eller jeg kommer jo til at gøre andre mennesker kede af det, så derfor så lader jeg være. Og det er der, hvor det der med tilpasheden i at sige nej, det er så sindssygt vigtigt, og det kommer netop an på, hvem man er som menneske. Og hvad ens funderblokke består af, og alt muligt andet. Ikke? Det er så jeg elsker jo, når du siger nej. Når jeg ringer og spørger dig, har du mulighed for at tage et af mine børn, han er blevet syg, eller hvad pokker ved, og jeg har sådan og sådan, og du har måske et ledigt program. Det har du jo nogle gange. Indimellem, så har du nogle timer, som er fri, lige præcis på de timer, hvor jeg ikke har fri. Og så siger du nogle gange ja. Så siger du, ja, selvfølgelig, jeg tager ham. Kom med ham, så bytter vi på et tidspunkt. Ikke? Og så indimellem, så siger du nej. Og jeg elsker, når du siger nej. Og det lyder jo herreskørt. Men ved du, hvorfor jeg elsker det? Det ved du måske godt. Fortæl du det bare. Grunden til, at jeg elsker det, det er, at jeg ved med sikkerhed, at når du siger ja, så er det fordi, du har valgt det til. Så er det ikke fordi, at du har medlidenhed med mig. Det er ikke fordi, du vil fikse mit liv, som jeg tydeligvis ikke lige selv, lige åbenbart, kan fikse. Men selvfølgelig kan jeg da det, fordi hvis nu du ikke kunne tage mit barn, så måtte jeg jo være nødt til at aflyse de aftaler, jeg havde. Og det er også okay. Men tænk nu, hvis du kunne, så var det jo dejligt, ikke? Jeg elsker, at du siger nej indimellem. Så er jeg sikker på, at når du siger ja, så er der ikke noget, der går af dig. Så gør du det, fordi du kan. Og fordi du har lyst. Ja, og fordi jeg vil. Ja. Det er meget jeg tager mine beslutninger. Jeg tager mine beslutninger. Og det er jo, når jeg så siger nej, så er det jo ikke negativt stemt, og ikke negativt ment, men så siger nej. Og det er også det tror jeg er væsentligt til læring, det er, at nej er ikke en led historie. Det er faktisk en kærlig historie, fordi når vi så siger ja, så fylder det skal. Og nej er bare, at det var ikke muligheden. Skal vi forklare alting? Nej, det skal vi heller ikke. Fordi jeg har jo selvfølgelig, når jeg siger mit nej, så har jeg masser af grunde, som jeg måske kunne bruge en halv time på at forklare om. Til at sige nej til det her, eller hvad det nu måtte være. Jeg har for eksempel noget så latterligt som, jeg vil, så siger jeg nej, fordi jeg har besluttet mig for, at jeg skal ud og have ro i mit hoved. Jeg skal have min riffel på skulderen, jeg skal ud og sidde ude i et træ eller i en skov, og så skal jeg sidde og se, om ikke at der kommer en fantastisk flot buk forbi, eller
et eller andet, ikke også, så jeg kan få noget god mad, jeg kan servere for min familie, som elsker at få rådyr i forskellige afarter af den ene eller den anden art, med lækre grøntsager til og alt muligt mærkeligt, som jeg har brugt, jeg ved ikke, hvor mange timer på. Det skaber et liv for mig, så det nej er jo fantastisk. Ja, men vi kan også godt lide en far, der er i balance. Præcis. Som har det godt, som hviler i sig selv. Det er enormt betydningsfuldt. Og for mig er det bare så dejligt at have den frihed til, at jeg tør altid at spørge. Ja. Fordi jeg skal ikke passe på dig. Det klarer du fint selv. Tak. Jeg tør altid at spørge, for jeg ved, du kan finde ud af at sige nej. Så er jeg ikke dårlig samvittighed, når jeg ringer og spørger. Jeg føler mig ikke som et barn, der ikke kan tage ansvar for mit eget liv. Fordi jeg skal sgu da bare lige undersøge mulighederne. Tænk nu, hvis du havde tid og lyst. Men det ændrer ikke på. Det synes jeg lige også er en tilføjelse. Og den tror jeg, fordi den hører til også ude i det rum, vi taler om her ude hos jer. Det er, at jeg skal da bestemt også påpege, at hvis jeg siger nej, så betyder det ikke nødvendigvis, at jeg ikke sidder med en lille, det kunne jeg måske godt have gået på kompromis med, bare fordi jeg havde taget den beslutning osv. Så jeg får jo også en eftertanke, og så kalder det for den dårlige samvittighed. Eller det må man selv om. Men det ændrer ikke på, at tanken bestemt er en del af det at sige nej. Det er, at vi laver en eftertanke. Det der nu er det er, at her der kommer vi ind i noget, som jo også er vigtigt. Og det er noget af det, vi har snakket om også i nogle af de andre afsnit, som vi måske skulle gøre lidt mere ud af, men det gør vi ikke mere. Vi kommer bare lige ind i det. Det er, at vi kan gå tilbage til rummet, fordi i det øjeblik, den siger, jeg har faktisk brug for at tage og hente dit barn. Ja. Det ændrer jo ikke på, at hvis den tanke, den slår mig inden for rimelig tid, kan man sige, at jeg så kan vende tilbage og sige, hej med skat, ved du hvad, prøv lige at høre her, ikke også? Ved du hvad, det vil jeg gerne lave om på. Jeg tager lige ud og henter dine banditter, og så videre. Så det der med at gå tilbage til rummet, i det øjeblik, vi mærker det, hvis vi har det sådan, og hvis vi mener det, så lav om på det. Ja. Det er jo det handler om. Fordi så passer den til vores fundablok igen. Vi skal heller ikke være så bange for at lave et nej om til et ja. Fuldstændig. Altså nogle gange, så lærer man jo også det der med, sådan, altså lære som forældre i forhold til opdragelse, ikke? At når du først har sagt nej, så er det et nej. Ikke? Men hvad nu, hvis man opdager undervejs, at det nej, det blev taget på et forkert grundlag, for eksempel. Ja. Eller det nej, det passer faktisk ikke til den sindsstemning, jeg har lige nu. Eller det nej var faktisk ikke i orden. Så er det da så sindssygt vigtigt, at vi vender tilbage og siger, jeg ved godt, at jeg sagde nej, men jeg har tænkt over det. Og jeg synes faktisk, at du skal have et ja. Sådan. Nemlig. Ja. Skål! Jeg tror også, at vi er ved at være der, hvor at vi har udfyldt vores tid for i dag, ikke? Det tror jeg. Ja, det tænker jeg også. Jeg håber, der var noget af det, I kunne bruge derude, og jeg tænkte på lidt i forhold til vores lille intro med at finde frem til, sådan, hvad det egentlig er, vi tager fat i osv. Hvis der er nogen af jer, der har lyst til, at der skal tales om nogle bestemte ting, om der er noget emne, som I kunne have lyst til, at vi skulle bruge vores version af, så er det jo ikke anderledes, end at der kan kommenteres på podcasten. Der kan sendes en privat besked, der kan sendes en e-mail til os, og I ved, hvor I kan finde os. Så I er meget velkommen til at komme med nogle oplæg, lidt ligesom i Sara og Monopolet og alt det her. Ja, rigtig gerne. Vi elsker det. Fordi vi vil meget gerne udbrede den her del af det. Vi synes faktisk, at vi har fundet nogle rigtig, rigtig gode værdier, og vi er rigtig gode til at lade dem fra os. Vi ved, at vi faktisk har allerede nu en trofast skare, lytterskare, seerskare, det er same. Ja, og tak for jeres responser og så videre. Det der med mikrofonen, det var jo også en af mine klienter, der sagde, jeg synes, at det er fint med den her podcast, ikke også? Men du gjorde et eller andet med og så videre, og så kunne man jo høre det krattet i mikrofonen. Okay, mange tak. Javel. Tak. Note taken, ikke? Og det er jo så dejligt. Ja. Og hvis I har spørgsmål, altså også gerne faktisk kritiske spørgsmål, det er noget af det, som
altså, når vi får kritiske spørgsmål til, når I siger sådan der, det kan man jo ikke, eller hvordan har I tænkt jer at løse det, eller jeg personligt i hvert fald elsker de kritiske spørgsmål, fordi det giver mig muligheden for at forklare præcis hvordan og hvorfor. Ja. Eller blive klogere og finde ud af, at det har I sørme ret i. Ja, selvfølgelig. Den mulighed eksisterer stadigvæk. Den mulighed eksisterer jo altid. Ja. Vi skal huske en ting, og det synes jeg er ret væsentligt. Det er, at ABL har jo også et væsentligt udgangspunkt i, hvordan vores liv det skal se ud. Det er, at for mit vedkommende er det i hvert fald sådan, at jeg er lærling hele mit liv. Så hvis jeg kan lære noget nyt, så tager jeg gerne imod. Oh yes, me too. Ikke alt det der MeToo noget. Nej, altså, undskyld. Nej, undskyld. Okay, jeg tror, vi skal sige tak for i dag. Vi ses. Tak. Ja, tak for jeres deltagelse. Hej. Hej, hej.